Udmærket. Så er jeg tilbage. Det skal nok blive spændende, om den rent faktisk gør det igen. This is annoying. Very annoying. But yeah. Prøver jeg i hvert fald at stå her for at se, om det gør noget. Alright. This time I can play a little longer, uden at den flipper ud og står stille for mig. Fedt. Så ja, jeg vidste ikke lige, hvad der skete sidste gang. But hey. Meat. Get back. Ow. Whoa. Come on. Okay, I need another weapon. Ooh, nice. There we go. There's more. Whoop. Cool. I need definitely some other weapon, huh? Okay. Nice. Nice. Alrighty then. Cool. Well, det må blive næste gang, hvis det er. Men skulle jeg være ærlig, så har jeg en stærk fornemmelse på, at der ikke er noget, der bliver næste gang. Men igen, det er faktisk helt op til jer selv faktisk. Så, hvor kommer det store spørgsmål så? Hvis I gerne vil have, at jeg skulle fortsætte med det her, og naturligvis genføre det. Hvis den her, den actually får, lad os bare sige, 15 visninger, så laver jeg en part 4 nemlig. Men, hvis den her actually faktisk får, lad os bare sige, 35 visninger, det burde være nok til, at jeg i hvert fald gerne vil fortsætte med det her, og naturligvis genføre det. Hvis ikke den får det, jamen så bliver det her bare den sidste. Og ved du hvad, det gør ikke mig noget. Så er det jo ikke betydning med, at I ikke bryder jer at spille. Så er det kun mig, der åbenbart kan lide det. Og ved du hvad, det er helt fint. Men ja. Men uanset hvad, tusind tak fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg tilbage på din skærm. Pas godt på den anden derude til næste gang. I må også meget gerne abonnere på kanalen, lige have overrigt med klokken og alt det der snask. Det vil nemlig forhåbentlig kunne gøre sådan, at flere kommer til at se det her, og jeg vil kunne komme til at gøre det færdigt. Pas rigtig godt på den anden derude til næste gang. Hej med jer.